Modellen her kan ses som julemandens produktion. Vi har et ønske, som er de ydre faktorers ønsker, som så kommer ind i maskinen, hvor et ønske bliver produceret, og derefter bliver ønsket videregivet som et standpunkt fra de ydres ønske. Ja. De ydre faktorer er de almindelige mennesker, der er med til at påvirke strategien af det politiske system. Og så har vi en pil, der fører videre fra de ydre faktorer ind til strategien, og det er planen, som partierne fører for at danne de meninger, som kan føre videre til, om de bliver populære, eller om det bliver kontinuitet og vil virke utroværdigt. I forhold til den parlamentariske faktor, så gælder det om, hvad de ydre faktorer har af plan for, hvilke samarbejdspartnere partiet skal have, og hvilke modstandere partiet skal have, for at få det standpunkt, de skal ende med. Hvis vi snakker i forhold til personfaktorer, som vi har her, så kan man se, at de ydre faktorer, som vi har her, godt kan påvirkes af personerne, som muligvis kan virke utroværdige, og derfor kan vi have sympati for dem, og alligevel gøre, at vi får deres standpunkt i hus. Ligesom Uffe Elbæk. pause. De ydre faktorer kan have De ydre faktorer, som jeg har her, kan have interesse i forhold til, hvilke ideologier partierne har. De kan også have interesse for, hvilke emner partierne fører, ligesom hvis vi har Dansk Folkeparti, og man muligvis er jyde eller et eller andet, så har man ikke så stor respekt for indvandrerne, og derfor kan man stemme på Dansk Folkeparti og deres ideologi, og derfor kan de få deres standpunkt i hus. Jeg ved ikke, om det er rigtigt.